den internationale lufthavn Ngurah Rai på den indonesiske ferieø Bali er i nat dansk tid blevet lukket, efter at en vulkan er gået i udbrud, skriver Reuters. Udenrigsministeriets borgerservice henviser til lufthavnens hjemmeside. Lukningen påvirker flere end 8.000 passagerer, og indtil nu er mindst 48 flyafgange aflyst. Vulkanen Mundagu har sendt tyk røg og aske mere end 2 km op i luften, oplyser myndighederne. Den vulkanske aske kan være farlig, hvis den kommer i kontakt med flyenes motorer. Desuden gør asken landingsbanerne glatte, så flyene risikerer at få ulykke ved start og landing. Lufthavnen forventes tidligst at blive genåbnet kl. 7 i aften lokal tid, oplyser Janus Sopra Yogi, der er talsmand for Ngurah Rai. Læs også, lufthavn på Bali er lukket på tredje døgn i november sidste år, måtte tusindvis af landsbyboere, der bor ved foden af vulkanen, flygte, da Mundagu gik i udbrud og begyndte at spy vulkansk aske. Derudover blev 100.000 mennesker evakueret. Dengang blev lufthavnen ligeledes lukket ned i flere døgn. Det påvirkede omkring 120.000 turister på øen. I alt besøgte 5 millioner turister Bali i 2017. Vulkanen er et helligt sted for mange af Balis hinduer. Sidste gang, Mundagu gik i udbrud, var i 1963. Her blev omkring 1.600 mennesker dræbt. /Ritzau/